Hvor er hun? Hvor er sov over der? Mis. Fine mis. Jeg tror godt, hun er ned. Skal være, vi lige skal se, om vi kan få den der på ind med det samme. Gider du lige sætte med den? Ja. Er det den her? Ja, det er meget det. Gider du holde den lige, hvis jeg prøver? Nej. Den der bedøvelse. Nå, hvor er du dejlig. Så Basse, der sker slet ikke noget ved. Så. Ej. Nå. Så jeg lige er kommet ind med. Hvad for noget? Jeg tror, vi kan godt lige vente med at sætte den klar for ham, så jeg lige har ridset ud af handen. Hej Basse. Skal ikke have en af, vel? Men det er også nogle, de er jo verdensmæssige på sådan noget af der. Ja. Kan jeg godt forestille mig. Så hvis vi aldrig skulle bruge sådan en dimsdag og sove lidt med natten og sådan noget. Ja. Og nok lige med at blive sur. Jeg vil selvfølgelig ikke tage den af, fordi... Eller, vi vil så ikke behøve den, men... Nej, altså, nej. Det er rigtigt. Så er et eller andet, der er ubehageligt for os. For eksempel, hvad hedder sådan nogle bæltespænd, eller ikke bæltespænd. Hvad hedder sådan nogle? De der, det sindssygt ligger i. Hvad for noget? Det sindssygt ligger i. Nå, i spændtrøjer sådan her. Ja, nemlig. Det er jo sådan lidt det samme. Ja, det kan du godt sige. Det er jo for ikke at gøre skade på sig selv. Ja, det er præcis. Så. Ej, Basse. Så nu sådan, vi er ude på 30 dages tromtur. Ja, men har du set Misas ører? Ja, hvis du? Altså, har du set Diegos ører? Ja, det er fordi, de er blevet øretændt, de er helt sorte, det er sådan noget, Ja. falder af. Nå, okay. Det lugtede også lidt. Det der, Silje også har. Jamen, det lugtede også lidt. Men jeg kunne heller ikke helt finde ud af, hvad det var. Men jeg tænkte nok, det var det. Siden det var i øret. Hvad så, Misa?